Du lytter til Religionsrapport på P1, der i dag handler om tværreligiøse ægteskaber. Og vi har hørt Siv og Claus Krasnik fortælle om, hvordan de lever sammen som jøde og kristen. Og som Siv Krasnik sagde til sidst i interviewet, har hun og ægtefællen Claus Krasnik udvalgt nogle bestemte ting fra hver religion og kultur, som de blander sammen og gør til deres eget. Og det her med at plukke ting fra hver religion og kultur er netop et af de vigtigste karakteristika ved det tværreligiøse ægteskab. Det mener Margit Warburg i hvert fald. Hun er professor i religionssociologi ved Københavns Universitet, og hun spår, at der i Danmark vil blive flere og flere af de tværreligiøse ægteskaber, og at det vil have stor indflydelse på vores samfund. Hver eneste gang man studerer mennesker med religioner, så vil man opdage, at der er nogle af dem, der gifter sig med nogen, som har nogle andre religioner, end dem, de selv har. Og når man taler om tværreligiøse ægteskaber i Danmark, har man så tal på, hvor mange der lever i sådan et ægteskab? Det er sådan, i Danmark, ligesom man har det i de fleste andre steder, så har man ikke registreret religiøst tilhørsforhold. Undtagen en eneste religion. Og det er jo den evangelisk-lutherske folkekirke, hvor vi har ganske præcise tal for medlemskab. Der ved vi nemlig, at der er 80% af befolkningen, der er medlemmer af folkekirken. Hvorfor registrerer man ikke det? Altså, der har jo af historiske grunde været gode grunde til, at vi ikke har registreret religiøst tilhørsforhold. Vi har i Europa haft erfaringer med folk, der har registreret sig som blandt andet jøder. Og det er ikke en erfaring, som vi har haft lyst til at bringe videre i moderne tid. Kan du sige noget om der er en tendens til, at folk i højere grad gifter sig med en anden, der har en anden religion indtil? Altså det, man kunne overveje, det var jo, at med globaliseringen, det vil sige med det, at der er flere og flere mennesker, der flytter til Danmark, som kommer fra andre lande og andre kulturer, og dermed også andre religioner, så kunne man overveje, at så ville der også være flere, der gifter sig med nogen fra en anden religion. På samme måde kunne man sige, at jo flere danskere, der rejser ud i kort tid, ikke mindst i den periode, hvor man er giftemoden, altså det vil sige unge mennesker, så møder de også folk fra en anden religion, og så vil de, kunne man forestille sig, hvis man rejser mere, så kunne man forestille sig, at der vil blive flere ægteskaber med globaliseringen. Hvordan har de store trosamfund det sådan overordnet set i forhold til blandede ægteskaber? Hvordan forholder de sig til det? Det er sådan med de forskellige trosamfund, at der vil være forskellige reaktioner. Og nogle af reaktionerne, de er ideologiske, kan man sige. Hvis vi tager den der lille religion Bahai, så er det en del af den dogmatik, som hører hjemme inden for Bahai, at alle religioner er velkomne. Det vil sige, at tværreligiøst ægteskab er helt i orden, kan man sige, at man ligesom ideologisk eller dogmatisk vil sige, at alle kulturer er velkomne, og at det bare er fint, at vi er alle grene på et træ, eller blade på en gren. Og der kan godt være forskellige slags blade. Mens man kan sige, at der kan være andre religioner, som for eksempel jødedommen, hvor man vil have forskellige reaktioner, lidt afhængig af, hvor man står på den ortodokse skala. Og det vil også være ganske karakteristisk for de fleste meget store religioner. Det gælder også for islam. At lidt afhængig af, hvor den pågældende gruppe mennesker står på den ortodokse skala, afhængig af det, hvordan de vil se på det. Hvis nu fortsætter med jøderne der, så kan man sige, at det, der gør sig gældende for den jødiske religion og etnicitet, det er jo definitionen af, at man er jøde, hvis man er, hvis man er barn af en jødisk mor. Og det betyder jo, at alle børn af jødiske mødre er jøder. Men hvis det betyder så, at kvinden bliver den centrale i et ægteskab, ud fra altså en religiøs opfattelse. Fordi vi ved jo godt, at i de fleste familier betyder det begge parter noget, og også opdragelsesmæssigt men, og identitetsmæssigt, men altså dogmatisk set, så er det sådan, det er. Det gælder dog ikke alle sider af jødedommen, fordi der er en mere reformeret jødedom. Nu har jeg talt især om en
mere ortodoks, mere konservativ del af jødedommen, men en meget reformeret del af jødedommen, siger, jamen børn af jødiske fædre er også jøder. Fordi det hele for mange vedkommende drejer sig om, hvordan definerer man egentlig sådan en, altså sådan en jøde? Hvad vil det sige at være det? Og der kan du bare lige høre en definition, nemlig den der med, at man er barn af en jødisk mor. Men man kunne jo også gøre det, som mange andre siger, jamen man er jøde, hvis man synes, man er det. Det gjorde Sartre blandt andet, han opfattede det sådan. Så det vil sige, at hvis ens egen identitet er, at den er jødisk, ja, så er man det. Men hvad siger det om en religion, om den er åben eller mere lukket over for svære religiøse ægteskaber? Mm. Altså jeg tror nok, man generelt skal huske på, at religioner er ikke på en bestemt måde. Det, der er på en bestemt måde, det er de mennesker, som tolker de religiøse tekster. Og derfor synes jeg, at det er en god måde at se på det på i forhold til skalaen. At der er nogle mennesker, der tolker mere ortodokst, og der er nogle mennesker, der tolker mere reformeret. Og grunden til, at jeg kunne nævne dem Baha'i, det er, at det er sådan en vigtig, vigtig ting, så der næsten ingen skala er inden for den meget lille religion. Hvorimod, hvis du har store religioner, det vil sige folk med mange mennesker, ja, så vil du næsten finde alle grader af skalaen. Og derfor er jeg lidt beklemt ved at skulle sige, at det siger noget om religionen. Hvilke motiver kunne der være til, at et trosamfund ikke ønsker, at man gifter sig med en anden religion? Ja, altså ja, nu har jeg allerede nævnt den jødiske dimension, og der kan man sige, at der er det problem, at børnene ikke bliver jøder, det vil sige, at de forlader på den måde trosamfundet, og arv og gæld og historie. Så kan man sige en anden argument, som ikke er det jødiske argument, men et andet argument, det kunne være et spørgsmål om antal. At man kan sige, at hvis man ønsker, at ens trosamfund skal vokse og blive stærkt og stort, så er det at foretrække, at de børn, der kommer i trosamfundet, også vil fortsætte og selv lave nye børn, som kan bringe flere medlemmer til trosamfundet. Vil det være noget, man melder klart ud for et trosamfund, eller er det noget, der er sådan lidt tabuagtigt at tale om, det her med medlemstal? Altså, man kan sige, at under alle omstændigheder, så er der jo inden for store dele af kristendommen et engagement i mission. Og der vil de fleste jo nok ønske, at deres medlemmer er aktive og udviser en interesse i religionen. Og i den forbindelse, så kunne man så sige, at hvad er så bedst, hvis man ligesom er sådan, hvad kan bedst betale sig i medlemstal, at det er kvinden, eller at det er manden, der bliver i den lokale religion. Og der kan jeg fortælle, at det er kvinden, der normalt er den, der viderebringer de religiøse traditioner i de fleste familier. Det er kvinderne, som beder aftenbøn. Det er kvinderne, som fortæller om religiøse anliggender. Og det er kvinderne, som også alt andet lige bestemmer over familiens religion. Og når jeg siger alt andet lige, så er det rigtig vigtigt, fordi det er jo sådan, at der er masser af mænd, som synes, at det er dem, der hvor religionen betyder mest, og at konen så følger trop i de tværreligiøse ægteskaber. Men i langt de fleste tilfælde, så er det altså konen, der bestemmer over religionen i hjemmet. Har den øget globalisering nogen effekt på, om blandede ægteskaber forekommer hyppigere, tror du? Ja, det er det, vi snakker om før. Det tror jeg, at man må forvente, at der kommer flere blandede ægteskaber. Tror du så også, at de vil, i højere grad vil blive tolereret? Ja, vi må jo alt andet lige forvente, at jo flere der kommer, jo mere almindeligt bliver det, jo mere forventeligt er det, jo mindre mærkeligt er det, jo mere åbne bliver vi over for den kendsgerning, at danskere kan se forskellige ud og have forskellige religioner, have forskellige tilbøjeligheder på alle måder, og at de alle sammen er danskere. Hvad tror du, det vil gøre ved et samfund, at de her ægteskaber forekommer hyppigere? Jeg tror, det er en del af en større forståelse af, hvad et samfund er. At samfundene bliver overalt i Europa samfund, som
hvor man må sammensætte sine identiteter ud fra forskellige elementer, at man kan ligesom være hybrid, kan man sige, ikke? At det kan blive en hybridisering, kunne man tale om, af ens identitet og måske også af kultur. Er det en god eller en dårlig ting? Det er i hvert fald en ting, der ændrer samfundet. Der kan være områder, som hvor man kan sige, at man bliver præsenteret for nye måder at være menneske på, som kan gøre, at folk overvejer, hvordan de selv vil være mennesker. Der kan være måder, man kan acceptere, annektere og se positivt på, se negativt på, kan blive en del af, så det ikke engang bliver sådan, at det bliver de andre, men det bliver en selv. Og det gør det jo, hvis man optager folks religion, eller gifter sig med dem, så bliver man jo sådan en. Så i hvert fald bliver det over en bred bank en anderledes sammensat befolkning, som vil lave en anden litteratur, som vil lave en anden musik, som vil lave en anden politik formentlig. Og hvad vil det så gøre ved religionerne? Ja, altså indtil videre kan vi i hvert fald sige, hvad det har gjort. At det har gjort det, at folk, der kommer fra traditionelle muslimske samfund, de er faktisk blevet mindre religiøse. Det må man sige. At med mødet med det danske samfund, så har de i hvert fald udvist en mindre aktiv deltagelse i moskelivet. Hvilke nogle udfordringer kan man så møde som et tværreligiøst par? Altså jeg tror, det vigtigste er børneopdragelsen. Det bliver... Det er jo et spørgsmål, man meget hurtigt kommer til. Er en af religionerne vinder normalt? Altså er der mange, der siger, ja, men vi opdrager dem til dem begge to, og så må de sig selv vælge. Men der er faktisk temmelig mange, som meget hurtigt er nødt til at vælge. Og det er jo et spørgsmål om dåben, om barnedåben. Skal barnet døbes, eller skal det ikke døbes? Og det er ikke sådan noget, der kan vaskes af, den der dåb. Så derfor så vælger de meget hurtigt. Der vil jeg sige, at børneopdragelsen er nok det vigtigste. Mange, der lever i et tværreligiøst ægteskab, får sådan nogle hjemmestrikkede religioner, blandt andet især, når der kommer børn til. Hvad kendetegner de her måder at tro på? Hjemmestrikkede religioner eksisterer faktisk ikke bare med tværreligiøse ægteskaber. Hjemmestrikkede religioner er det almindeligste. Forstået på den måde, at hjemmestrikkede religioner ikke altid er identiske med de dogmatiske tanker, som de religiøse ledere har. Det er for eksempel ganske almindeligt blandt folkekirkekristne at tro på reinkarnation. Det er der ca. 30% af befolkningen, der gør. Og det står sådan set egentlig i modsætning til den evangelisk-lutherske tro. Så derfor er det ret markant, at en hjemmestrikket religion. Og på samme måde, så vil man jo plukke og de ting, som man synes er tiltalende, eller som man synes er rigtige, fra ægtefællens religion. Så det ender sådan lidt i sådan religiøs shopping? Som Det gør det for alle mennesker i Vesten. At de fleste mennesker har ikke sådan den renfærdige egentlige religion, som man måtte lede efter, som måske højst ganske få religiøse ledere har. De fleste mennesker i en moderne verden sammensætter deres religion lidt sådan, som på deres egen måde, som vi siger. Nu nævnte jeg ordet religiøs shopping også omkring det her, som jo er et lidt negativt ladet ord. Er det en negativ ting at gøre det her, eller altså at sammensætte sin egen religion? Altså er det på en eller anden måde sådan lidt for let? I hvert fald er det sådan, det er. Altså det er i hvert fald sådan, at de fleste mennesker læser ikke de religiøse skrifter dagligt, og kender heller ikke de religiøse skrifter særlig godt, ugentligt eller månedligt. De fleste mennesker har en privat eller fælles med nogle andre religiøse opfattelser, hvis de altså ellers er religiøse. Så siger de, at der må være noget mere. Eller de tror på, at livet fortsætter på en måde, som ikke hænger sammen med den religion, den nødvendigvis har.
de har en helvedesopfattelse, som ikke nødvendigvis svarer til den helvedesopfattelse, som er den dogmatiske. De kan tro på flere guder eller guddommelige skikkelser, eller de kan have engleopfattelser, eller de kan blande hinduistiske tanker med en kristne tanker, eller buddhistiske tanker med kristne tanker, uden egentlig selv at være klar over, at de oprindeligt kommer fra en buddhistisk tradition eller en hinduistisk tradition. Og når de ikke ved det selv, så er det jo, fordi det ikke er så vigtigt for dem at vide, hvorfra tingene kommer. Det er bare en måde, hvorpå de kan sammensætte et liv, som giver mening for dem. Tror du, at det er besværligt at holde fast i sin egen religion, hvis nu man indgår i et tværreligiøst ægteskab? Er det så svært at holde fast i de traditioner, man kom fra? Jeg tror nok, at i hvert fald dem, jeg har talt med, så er det ikke så ualmindeligt, at der er en del af traditionerne, begge par opretholder. Altså, en af de ting, som de fleste danske fra en folkekirkelig baggrund opretholder, det er julen. Jeg kan huske, at jeg talte med en dame, som var gift med en græker, og hun fortalte mig, at julen den var sådan helt traditionelt dansk med et juletræ, og hun var gift i Grækenland. Og det tror jeg er rigtig, rigtig almindeligt, at julen er op på en høj procent. Hvorimod hun var så gift med en græker, hvor påsken har en meget stor betydning, og den blev så fejret efter græsk maner. Og det tror jeg ikke er ualmindeligt, at vigtige højtider opretholder begge parter, nærmest uafhængig af, om det er religiøse, sådan, er religiøse grunde, de opretholder lige så meget for at vedkende begge parters arv i ægteskabet.